Dette er så en lille rundvisning af 4. maj-kollegiet Aabenraa, som ligger på adressen Møllemask 1-7. Det her det er så ude fra Møllemask af på vej ind af porten. Porten den lukkes i tidsrummet fra kl. 8 aften til 7 morgen, hvor der så ikke er andre, der har adgang. Her kommer vi så ind i det, vi kalder labyrinten, og der har vi så boligerne på Møllemask 3, og det er så 1 til nummer 26. Og inde i labyrinten der har kollegianerne borde, hvor de kan sidde og hygge og grille. Og på Møllemask 1, som er vores hovedbygning her, det er kollegiets kontorlokaler, som vi plejer at have lejet ud. De er pt. Fri. Her har vi så kollegiekontoret, og overfor bor forstanderen og pedellen, som er en og samme person. Her er så lejlighederne fra 18 til 26, og i baggrunden kan vi så se Møllemask nummer 5, det er de gule bygninger. Her har vi så port nummer 2, og den lukkes ligeledes i tidsrummet 8 aften til 7 morgen. Det sker helt automatisk. I den grå bygning her har vi containerskuret, hvor kollegianerne kan aflevere deres affald. Ved siden af har vi aflåst cykelindhegning, hvor beboernes nøgle selvfølgelig også passer til, både til containerskuret og til denne port, vi kommer til her, hvor de så også kan låse sig ind og ud. Det er så ind til fællesarealerne mellem den gule og den hvide bygning. Det her det er så bygningerne, der bliver kaldt Møllemask nummer 5, og det er det, vi har udkaldt de gule bygninger. Og det er fra lejlighed nummer 28 til 51. Nu kan vi prøve at gå ind og se 2 lejligheder. Det her er så lejlighed nummer 47 i den gule bygning. Og her der ligger køkkenet til højre, når man kommer ind i lejligheden. Nu går vi hen til den anden, nummer 43, hvor det er modsat.
går vi ned i kollegiets fællesrum, hvor der også er vaskeri. Hvor kollegianerne de køber et vaskerikort, og så kan de selv vaske. Og det er et professionelt milevaskeri, hvor den selv tager vaskemidler. Og det består af 2 vaskemaskiner og 1 tørretummel, og derovre der er betalingskortet, eller automaten, hvor man stikker kortet ind, og den tager sig selv vaskemidlerne der, ikke? Så har kollegaerne den fællesstue, hvor de kan sidde og hygge sig. Og her er vi så kommet ind imellem den gule og den hvide bygning. Og over i hjørnet derovre, der er der også en port, hvor kollegianerne kan komme ind med deres nøgle. Og den er så også låst hele tiden. Så tager vi en af lejlighederne her i den hvide. Ja, der er restaurant, der skal skiftes her. Og den port kan kollegianer så også, som tidligere nævnt, komme ind af med nøgle. Så har vi her nummer 19. Så, og det var så en lille rundvisning på Firmakollegiet, hvor man har set 4 lejligheder, og de minder meget om hinanden. Der er faktisk de 3 slags der. Og så har vi en 2-værelse, men den kan jeg desværre ikke vise. Og det var så en lille rundtur. Tak.